skal have sat min håndtag fast her. Den venstre bliver det her, den sidder sådan set egentlig fint. Det er mere den højre, jeg har problemer med. Som jeg har herovre. Og det er simpelthen, når jeg drejer den med rundt. Den sidder ikke ordentligt fast nede på gasrullen hernede. Og jeg har været i gang med noget, at prøve med sådan noget af det her, hårspray, som jeg har læst, man kunne bruge. Men det fungerer altså ikke ordentligt, synes jeg. Så nu vil jeg prøve at give det sådan noget sikringstråd. Og i den forbindelse, der har jeg lige nogle små tips. Og det drejer sig om sådan noget trykluft her. Når man skal have sådan et håndtag her på, så kan man gøre det med lige løfte op i enden her. Nu er der så skåret en hul i enden her, fordi jeg har de her håndbeskyttere på. Men ellers så kan man også gøre det den anden vej ind her, fra enden her. Men hvis der er, man lige kan lette den op her, og så få ind her. Og så med noget trykluft. Det var kompressoren. Nej, det jeg siger, det er, hvis man lige kører ind her i enden, i en af enderne, det er sådan set ligegyldigt. Sådan med glaset her, så ligesom så bliver den pustet op indenunder. Og så kan man flytte frem og tilbage på den, og rette den, også den, altså både den ene og den anden vej. Det sætningstråd, jeg har her, det er noget 0,5 mm konstantantråd. Jeg har været at google mig lidt frem og tilbage, og jeg kan se, det er sikringstrådet, de køber, de steder, man kan købe sådan noget, det er 0,8 mm. Det her, det kan ikke rust, og det har jeg på lager, så det er det, der bliver brugt. Og jeg har været ved at kigge lidt på nettet, hvordan man gør. Og det er egentlig ikke, fordi det er så galt. Den skal lige to gange rundt her. Og så skal man have den ind, og den ligger ordentligt her. Jeg ved ikke, om man kan se det dernede. Der er en ordentlig linje rundt her. Sådan der. Og vi får sådan en ende her. Så strammer man simpelthen lige til. Og så er det bare sno her. Og der kan man få sådan en fin tang til det. Den har jeg ikke. Men den her måde, den kan så bruges, hvis man ikke er professionel. Det er sådan set den første her. Og så klipper man den simpelthen lige af her. Sådan der. Og så har man den lille stik i javret her. Den vender man så sådan rundt, og så presser den ind i håndtaget her. Sådan, at man ikke river fingrene på den. Sådan der. Det var den første. Det jeg ligesom har kunnet læse mig til, det er, at vi skal have sådan cirka en 60 stykker. Nu tager vi lige en foden her. Jeg kan se, at der er nogen, der bruger, en ganske almindelig ståltråd, galvaniseret fra byggemarkedet af. Det kan jeg godt, jeg tror heller ikke, at det fejler noget. Altså nu havde jeg det her på lager, konstantantråden her. Men sådan en almindelig ståltråd, det kan selvfølgelig ruste lidt. Men så er det bare et spørgsmål om at køre lidt mere, sådan at det ikke bliver slidt. Eller sådan, at det hele tiden bliver slidt af, det rust, man har. Jeg ved, jeg har haft herovre på stellet. Her. Og her. Det har været slidt helt ned på grund af slitage, når jeg står og kører. Og selv når jeg har været på rømme og sådan noget, selvom det har stået åbent i mange år, så ruster det ikke her, fordi at jamen det bliver alt. Hvis der kommer en lille smule rust, der kan være, hvis du lige har vasket den, sætter den ind i værkstedet, så går der lige, og der går lige et par dage, nu skulle jeg køre igen, så når den lige at ruste lidt, men jeg når ikke engang ned til tanken, så er det allerede slidt af igen.
Så jeg tror, det vil være akkurat det samme med håndtagene her. Ah, og så bløder vi her. Wow. Nu vender vi lige rundt her. Og så ind. Så presser vi lige ind i her. Sådan der. Så skal vi have en på midten. Jeg siger, man kan få sådan en fin tang, så man lige kan sige skubbi-wup her, og så kører man lige sådan et par gange frem og tilbage. Så snor den det, men nu har jeg været almindelig ledning til at snore rundt mange år, så det er altså ikke fordi det er så slemt det her. Så nu har jeg ikke prøvet det her før, så det er jo live det her. Vi prøver lige at flytte over til den anden her. Sådan der. Jeg kan se, det er jo ikke, fordi det tager så forfærdeligt lang tid. Det er første gang, jeg prøver det her. Jeg sidder 100% lige her. Der er sådan nogle grip på her. Jeg tror lige, vi skal have den givet noget luft. Sådan. Altså jeg vil sige, det er aller største trick her, det er faktisk det med det trykluft der. Jeg ved, de første par gange, hvor jeg har sådan skiftet greb og sådan noget, for delen, hvor har jeg rodet med at få det skubbet ind, sådan at det sad ordentligt, indtil jeg kom i tanke om det der, hvad hedder det, at jeg måske kunne bruge det trykluft der. Og det her er så gjort lidt med at skifte greb meget, meget nemmere. Men som sagt, så har jeg prøvet det der med, hvad hedder det, hårspray, men jeg har altså ikke kunne få det til at holde og fungere. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg gør forkert. Fordi det har jeg læst rigtig mange steder, at man kan bruge hårlak. Åh, den sprang den her. Nå, det kan være, at jeg hævde for hårdt i den, så. Nå, vi må da håbe, at de andre de holder sig. Prøv lige igen. Altså sagt, jeg har prøvet det her med hårlak. Og det synes jeg altså ikke, jeg kunne få til at fungere. Altså, det er jo så første gang, jeg prøver det her. Og udenbart så ser det rigtig fint ud. Nu kan du se, at den ene den sprang her, da jeg hævde for hårdt. Jeg kunne åbenbart hive så hårdt i den ene, at den sprang. Og jeg vil så lige sige, hvis det er, at jeg nu finder ud af, at det her det ikke virker. Så kan jeg være helt sikker på, så finder jeg noget andet tråd.
Og så laver jeg en ny video, og den her video, den blev slettet, så hvis I kan se den her, så længe I kan se den video her, så virker det. Altså der er noget, jeg kan blive rigtig tosset over på YouTube, det er folk, der lægger noget op, og siger, gør sådan og sådan og sådan. Og så går det måske 2 år, eller der går et år, og sådan noget, så finder de ud af, at det dur ikke, men den gamle video, den lader de ligge. Og den har jo ligget der længere, så der er jo flere, der vil komme ind på den først. Jeg har haft en. Det kan jo lige meget, hvem det er, men det var noget med Noelle og Kram, og sagde. Og jeg skrev til ham og sagde, prøv nu at høre her, det du fortæller, det er helt forkert, fordi det er sådan og sådan og sådan, det hænger sammen. Han har ikke engang givet svar på det. Og der er jo det ved, der er jo masser, der ser, jeg tror, den havde været 30.000, der har set den her video. Jeg kan godt have lidt mistænkt for, at grunden til, at han ikke fjerner den, det er fordi, der har været så mange inden set den. Og det vil sige, så vil den jo hurtigere kunne... Ja, så kommer den jo hurtigt at komme op, når man søger på det emne her. Som det nu lige er med det el der. Og det er jo misvisende, fordi han har jo sådan en video, der er noget nyere, hvor han har lavet det helt om. Og jeg synes simpelthen, det er noget fis. Altså en ting er, at man lægger noget op i den bedste mening, og det er rigtig godt, men hvis man så glemmer at fjerne det igen, når man finder ud af, at det faktisk noget sludder, man har stået og sagt. Altså, det er simpelthen for barnligt i min verden. Så hvis I kan se den video her, så længe I kan se den video her, så virker det. Med mit tråd her. Fordi hvis jeg finder ud af, at det ikke virker det her, så fjerner jeg den igen og laver en ny. Jeg vil så sige, det der er det værste, det er altså at få dem her vendt rundt her, der skal man lige sørge for, inden de er faktisk lige kort nok, de her, kan jeg mærke. Det bliver jo lidt noget råd. Sådan. Det er jo det. Jeg håber, at det kan bruges. Og så ses vi derude på grusvejen. Hej. Ja, lige en lille update her. Jeg sad og redigerede videoen. Kunne jeg se, at jeg lå mærke til det. Men tråden lå ikke ordentligt her i bunden. Det har jeg selvfølgelig lavet op. Jeg ved ikke, hvor meget det betyder. Men om ikke andet, jeg har i hvert fald... kunne se, at nede i bunden her, der skulle jeg være lidt mere opmærksom på, at de to tråde, de lå helt tæt op og ned af hinanden. Så det her får lavet om. Men ellers så er det egentlig det. Ja. Så det er ikke nok, at man kigger i toppen her. Man er nødt til at kigge i bunden også, når man arbejder. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke tænkte over det i første omgang, men det er altid noget, at... Jeg opdagede det, før jeg kunne ud og køre. Ja, men vi stopper her igen, og så håber vi, at det er noget, der kan bruges til noget fornuftigt. Hej.